Hej Sofie, tak for sidst. Vi har jo valgt at arbejde med strukturering af din hverdag, så på de følgende slides vil vi præsentere dig for nogle idéer, vi har fundet frem til. Så følg med. Vi har valgt denne aktivitetsproblematik, da du giver udtryk for, at du trives bedst, når du har nogle planlagte aktiviteter, og det styrker nemlig din deltagelse. Så med mere struktur i hverdagen, så vil det også blive nemmere og mere overskueligt for dig at få fordelt de energikrævende aktiviteter, og du vil blive mere opmærksom på, hvordan du bedst kan planlægge din uge ud fra dit energiniveau. Interventionen består af et par indsatser, hvor den første består af at få udarbejdet sådan en energigraf, som du kan se på billedet her. En energigraf kan hjælpe dig med at blive opmærksom på, hvilke af de aktiviteter, som du deltager i din hverdag, som du bruger meget energi på, og hvilke aktiviteter, der giver meget energi. Og vi har lavet et eksempel på, hvordan man kunne udfylde den her, ud fra hvad vi ved om der indtil nu. Og hvis vi kigger på den, så kan vi se, at helt oppe i toppen ved den grønne rubrik er det aktiviteter, der giver energi, og jo længere ned vi kommer på grafen, jo mere energikrævende bliver aktiviteterne. I midten har vi så de aktiviteter, som giver energi, men også koster energi. Det er selvfølgelig vigtigt at sige, at den skal udfyldes af dig i samarbejde med os, og det her det er kun et eksempel på, hvordan den kunne se ud. Så du vil selv skulle vælge at indsætte de aktiviteter, som du fylder din hverdag med. Men for lige at dykke ned i nogle af dem, vi har skrevet her, så har vi for eksempel allerhøjst på listen, eller i grafen, det at strikke, altså det her med at have noget i hænderne. Fordi den både ikke kræver særlig meget energi, men det er også noget af det, du har beskrevet, er en rigtig afslappende aktivitet for dig. Derfor går vi ud fra, at den også giver dig noget energi. Længere nede på listen har vi den her med at gå til gymnastik. Og den har vi valgt at placere her ud fra den orange rubrik, fordi at du har, det er en betydningsfuld aktivitet for dig, men på samme tid er det også en meget social aktivitet, som vi ved ud fra vores samtaler, at der også kræver rigtig meget energi fra dig. Så derfor ligger den her, og længere nede på listen har vi skrevet et eksempel om en fremtidig aktivitet, der kunne hedde flexjob, fordi det nok vil være en af de aktiviteter, der vil kræve allermest energi af dig. En anden model som alternativ til den her energigraf er det her energibatteri, som også kan hjælpe med at skabe et overblik over de aktiviteter, du har i hverdagen, som enten giver dig meget energi, giver dig lidt energi, eller kører dit batteri helt fladt. Og her er det selvfølgelig vigtigt, at vi finder frem til den model, som passer bedst til dig, og som bedst giver dig et overblik over de aktiviteter, du har i din hverdag. Når vi sammen så er kommet frem til de aktiviteter i din hverdag, som enten giver dig energi eller tapper dig for energi, så kan vi gå videre til det næste. Og det er, at vi laver et ugeskema, hvor vi kan planlægge din dag eller din uge, hvor vi sammen kan rangere dine aktiviteter efter energiforbruget. Altså den her energiforvaltning. Og dermed kan vi så fordele dem ligeligt over ugen. På den måde kan du altså opnå en bedre aktivitetsbalance, hvor du også kan bruge det her skema til at graduere dine aktivitetsmønstre dag for dag i forhold til dit energiniveau. Og dit energiniveau kan sagtens gradueres i forhold til en god eller en dårlig periode. Det er også vigtigt at nævne, at det her redskab eller den her energiforvaltning ikke har en fast struktur, altså i den form, at du ikke skal følge slavisk. Det er mere set som et redskab, der kan supplere et kalender, som kan hjælpe dig med at give et overblik over de aktiviteter, du har i din hverdag, som enten giver dig energi eller tager din energi. Eksempelvis kan vi se på tirsdagen, hvor du har mange aktiviteter, som koster en del energi. Derimod som onsdagen, så har du kun aktiviteter, som hjælper dig med at lade op igen. På samme måde så om lørdagen, hvor der er et eksempel med en familie kom sammen, så koster den altså rigtig meget energi,
hvor om søndagen så er fri til at lade op. På baggrund af din sanseprofil kan vi se, at du er meget sansesøgende, hvilket du også selv bekræfter med mange af de ting, du selv har fortalt omkring, hvad der giver dig ro i kroppen og hovedet. Derfor har vi valgt at inkorporere nogle planlagte pauser i dit ugeskema, hvor du kan få ladet dit batteri op, samt undgå overheating, altså undgå stress ved for mange energikrævende aktiviteter. Sansepauserne kan eksempelvis være aktiviteter, som at sidde og strikke, mens du har noget i ørerne, eller give dig selv noget ballstick massage. Her har vi valgt at sætte dem ind samtidig med, at du får sonde, da det giver en naturlig pause, hvor du kan få ladet dine batterier op. Disse pauser kan sagtens lægges ind på andre tidspunkter af dagen, men det er som sagt op til dig selv, hvornår det passer bedst eller giver mest mening ind i din hverdag.